Brian. Let me get in. Ja, jamen vi siger tak. Det er godt. Kan jeg ikke gå rigtig på det? Nej. Er du kommet med mig? Det er bare nede på enden. Har du siddet før? Nej, det er første gang. Nå, i det hele taget i fængslet, eller hvad? Ja. Okay. Der var den første gang til alt. Ja. Jamen, nu skal du høre. Du skal have alt dit tøj af, og så skal jeg lige visitere dig. Og du lægger det bare på bordet, ja. Hver eneste gang, du har været ude i huset, når du skal tage over til politiet og snakke med dem, og når du, ja, så set alt, så skal du vise til os. Noget med smøger og sådan noget. Har du det? Nej, har jeg ikke nogen. Ryger du? Ja, kan man købe mig? Jeg kan lige prøve at smække sig til 10 stykker i hvert fald, men det er forvildt om. Ja. Så, hvis du tager tøj på igen, så går vi op. Det er op til venstre. Det er nummer 4. Velkommen. Tak. Velkommen. Alle arrestanter skal have inden for 14 dage have besøg af en socialrådgiver, som hjælper dem med det praktiske, og så bliver der lavet en handleplan. Over a year passes on New York's East River. The Verdant installation team meets back on the water for what they hope will be the last time for quite some time. Som indsat i arresten har du krav på at komme i arbejde. Det giver os nogle udfordringer at skaffe arbejde til de indsatte. Morgen. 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 Åh, lige tilbage. Jo. Michael, henter du selv arbejde? Ja. Godt. Var det kun dig, Simon? Fornemt. Ja. Ja. Morgen. Når man er indsat i arresten, så har man ikke pligt til at arbejde, men de fleste vælger at gøre det alligevel. Her på mit værelse kan jeg lave cellearbejde. Det henter jeg nede på værkstedet mellem 7:30 og 8:00 om morgenen. Jeg skal bare aflevere det dagen efter, når jeg så henter det nye cellearbejde. Ja, det er jo ikke det mest spændende arbejde, men vi kan da tjene nogle penge og få dagen til at gå, og så kan vi bruge pengene på at købe noget tobak eller mad, eller hvad vi skulle have brug for nede for købmanden. Som fængselspatient, der har du 2-3 kontaktpersoner, som du skal lave sagsbehandling for. Du skal sørge for, at de har kontakt med advokat og med politi, og så er der også besøg og mange andre ting, som skal ordnes, mens de indsatte er låst inde. Hej. Mister. Der er faktisk lov. Med gårdtur er det sådan, at alle de indsatte har krav på en times gårdtur. Vi holder den fra 16 til 17 om eftermiddagen, og så kommer de ud og får lidt frisk luft. Kom nu, Fernando. Ja, det var for en hoved. Hej. Hej. A8 og A3. Det er fejl. Ja. 19.000 søg nu. Den er troet ud igen. Du kan bare se, om I går vågne. Godnat.
Hvis jeg skulle give tre gode råd, ville det første være tålmodighed, for man ved ikke, hvor lang tid man kommer til at sidde i arresten. Og det andet råd, det er at holde en god kontakt til sin familie og venner og få besøg af dem. Og det tredje råd, det er at være stærk og holde ud.